Hej og velkommen til Sylgia.dk. Mit navn er Morten, og vi skal snakke om Boost. Der er en masse spørgsmål omkring det her med Boost. Er det noget, hvor man kommer til at køre hurtigere? Ja, jeg vil komme omkring det hele på under et minut. Start uret! Boost, hvad er det godt for? Hvorfor har man valgt at gøre det her? Man vil egentlig gerne have stabiliteten fra et 26-tommer mountainbike-hjul over på 27,5-tommer og 29-tommer hjul. Derfor har man valgt at lave en bredere nav, så du får mere stabilitet, da at egerne de går længere ud af. Så derfor, hvis du har et Boost 29-tommer forhjul eller baghjul, jamen så vil du have den samme stabilitet som et 26-tommer hjul, dermed fordelen ved Boost. Men når du så har Boost, jamen så bliver tingene lige skubbet en tak længere ud, og derfor kan du ikke bare køre med det normale. Så hvis du har en cykel med Boost, jamen så skal du også have forgaffel med Boost, stel med Boost, kranksæt med Boost. Og deri kranksæt med Boost, der skal du også have en klinge med Boost. Så det som Boost så gør, det er, at når navet det bliver bredere, jamen så rykker du også kassetten længere ud. Når kassetten er rykket længere ud, jamen så skal klingen selvfølgelig også følge med og have et offset. Og det er typisk på de her 3 mm. Her er det vigtigt at pointere, at kassetten er ikke ændret. Det er navet, der er ændret. Kassetten er fuldstændig normal, så der kan du roligt købe den kassette, du plejer at gøre. Resten det skal være Boost. Og her har du fordelen af at vælge i vores filter. Jamen så kan du vælge, om der skal være Boost eller ikke Boost. Jamen, så er det ingen problem. Noget ved det. Jeg håber, det besvarede alle dine spørgsmål omkring Boost. Har det ikke besvaret alle dine spørgsmål omkring Boost, så skynd dig at skrive dem i kommentaren her til filmen, og så vil vi besvare det så hurtigt, som vi overhovedet kan. Husk, du altid kan kontakte os på mailen også. Ellers, så vil jeg sige, have en god dag, og god boosting derude.